But I couldn't remember. Make it on Så styr i hovedet, Valdemar. Så styr ham. Det har jeg jo ikke på. Lige sådan at trække i hovedet, Valdemar. Inderside, hele tiden træk. Ja. I hovedet, Valdemar. Ja, ja. Halvandet minut, kan jeg se. Og så Valdemar. Pas på hovedet, Valdemar. Pas på hovedet. Op, Valdemar. Op. Kig toppen ned. Lige kom ned den vej. Pas på dine ben. Ikke læn dig frem, Minam. 2 minutter gået. Stop. Så Valdemar. Ud af garden. Ud af garden. Ja, lige præcis. Gå. Få et knæ op mellem hans ben, Valdemar. Nej, stop først. Den anden fod, Valdemar. Højre. Skub væk. Ud på siden og skub på et knæ. Så har vi den arm der. Kom, der er ingen point. Det er Valdemar. Ja, bare tag den arm der, Christian. Det er godt, Valdemar. Det er godt arbejde. Fødderne på indersiden hele tiden. Få din højre arm ud på siden, så skub ud på siden. Begge arme samme side. Ja. Godt forsøg, Valdemar. Ingen chance. Pas på din arm, Christian, Valdemar. lige præcis der. Yes. Så tager vi den. Som albuen nedad. Et bump over mod mig. Psychotoll, hvis det er nødvendigt. Op! Nice. Vent. Pas på dine arme. Pas på armen, Kimura. Pas på Kimura. Nej, så kommer sweepet nu. Gå. Hop ud på benene. Gå ud der. Rejs op og ben ud. Pas på dine arme igen. Højre fod skal op, Nikolaj. Højre fod. Valdemar, få hans ene arm. Koble hans ene arm tæt til din krop. Ja. Godt forsøg. Den anden vej. Du kan ikke, når han har en hånd i gulvet. Du er nødt til at tage hans arm ind først og holde den. Valdemar. Ude på siden. Enten koble en arm ind til maven, Valdemar. Koble en arm ind på maven. Og så hip-bump til den side, du har armen. Hip-bump højre. Højre, det er venstre. Den anden vej. Vent på det rigtige tidspunkt. Pas på din arm, Valdemar igen. Pas på armen. Pas på armen.